Torben, du er klædt i dyrt mærkevaretøj fra top til tå. Hvordan har du råd til det? Jamen, jeg betaler kun det halve for det, i forhold til, hvad du ellers vil betale for det her i Danmark eller i andre butikker rundt omkring i Europa. Er det så, fordi det er noget andet sortering med fejl på? Nej, overhovedet ikke. Det er første kvalitetsvarer, ovenikøb for den indeværende sæson og det hele. Så nej, bestemt ikke. Hvordan får du fat i det til så god en pris? Det jeg gør, det jeg har gjort de sidste 3 år, det er, at stor del af mit indkøb har simpelthen været baseret på at besøge det, som du kalder, på engelsk kalder du factory outlet, fabrikverkauf, eller på dansk hedder fabrikshussalg. Og du må lige forklare, hvad det er for noget. Jamen, det er typisk steder på fabriksgrundene, hvor de pågældende fabrikker, det vil sige Hugo Boss, René Lazare, Armani, Zegna osv., de sælger deres pågældende kollektioner direkte fra fabrikken af. Til halv pris er det, som man kan købe det for i butikkerne? Til typisk halv pris er det, hvad du kan købe dem for. Det vil sige, de konkurrerer jo egentlig med deres egne forhandlere, de folk, der skal sælge deres. Ja, du kan også omvendt sige, måske åbner de også et helt nyt marked for folk, som normalt ikke vil købe et Hugo Boss jakkesæt, fordi at de ikke har råd til at give 4.500 herhjemme for det, men kun vil acceptere at skulle give 2.000 for det, for eksempel. Du har selv taget nogle af dine seneste køb med, for eksempel den her læderjakke. Hvad er det for en, Torben? Det er en, som jeg købte her for cirka 14 dages tid siden hos René Lazare i Würzburg, og den har jeg omregnet givet cirka 3.800 for. Ja. Og hvad vil den koste i butikken? Den vil koste cirka 8.000 kroner i København. Ja. Og så har du taget noget Hugo Boss, nogle strømper i et billigt ende og et par underbukser med. Lige præcis, ja. Det er sådan set egentlig for at understrege, at du ved mange af de fabriksudsalg, som findes rundt omkring i Tyskland og for den sags skyld i Italien også, der har du store muligheder for i og for sig at så købe hele det sortiment, som du skal bruge, alt fra underbukser over strømper til sko, til læderjakker, habiter, sportstøj osv. Men der er uanede muligheder. Ja. Hvordan er servicen, så man forestiller sådan en discountbutik, hvor folk lå rundt på en? Jamen, det er en af de rygter, der som ikke holder fast. Altså naturligvis er det ikke en ekspedient per kunde derinde, men altså der er mulighed for råd og vejledning. Visse steder i Italien er der ligefrem mulighed for, at du samtidig også kan få lagt bukserne op, hvis de ikke passer rigtigt det ene eller andet. Men det er rigtigt, du er overladt mere til dig selv, men det er på en måde egentlig også helt behageligt. Og der er også italienske sko, man kan købe i Italien og meget mere, men det er jo dyrt at køre langt efter. Men kombineret med ferieturen sydpå, så kan det jo lade sig gøre. Og du har lavet kort til os, som viser turen ned gennem Tyskland. Og her støder man på en lang række fabriksudsalg. Det første, vi støder på, det ligger i nærheden af Hannover, i noget, der hedder Sullingen. Og der kan man købe Lloyd-sko. Hvad er det for et sted? Det er Lloyd-sko. Det er formentlig kendt af utrolig mange danskere herhjemme. Det er både til damer og til herrer. Det er også en fabriksudsalg, som ligger direkte på selve fabriksgrunden. Og hvad med prisniveauet? Ja, jeg vil groft sagt vil jeg sige omkring 35-45% i forhold til detailpriserne herhjemme. Og længere ned kommer vi til Würzburg. Würzburg, ja. Der har vi suverænt en af mine favoritter dernede, som både er til damer og til herrer. Det er René Lazare. Hvor du blandt andet havde købt jakken, præcis, og det er altså også i omegnen af halv pris. Ja. Og kommer vi længere ned, Nürnberg. Der har du Adidas, ja. Jeg har ikke selv været der, men jeg har hørt, at den skulle være utrolig spændende at besøge. Ja. Lad os lige slutte med Stuttgarts Hugo Boss. Der har du nok en af dem, som mange danskere kender, og som også en del har været dernede ved Hugo Boss. Rimelig stor, 4 etager alt i alt, med simpelthen alt mellem himmel og jord. Og ned til halv pris. Ja. For det hele. Ja. Det lyder for godt til at sands. Du har i hvert fald lagt omkring 150 adresser på de her outlets ud på din hjemmeside. Og hjemmesiden den har adressen www.torben.com.